Check in. Og velkommen til. Jeg skal lige se, om jeg kan stå fint derovre. I kan se, at jeg står her med et konfettirør. Og I kan se, at jeg står foran mit fantastiske billede, jeg har fået af en god ven. Af Amy Elunderlid. Jeg ved dog ikke, om det er Padborg eller Fredericia, eller hvor fint billede jeg taget henne. Men der er faktisk en grund til, at jeg står med det her konfettirør indenfor. Og lige præcis foran den der. Fordi vi på en måde kan fejre to ting her i februar måned. Et. Gældsted, som turen her handler om, er åbnet, genåbnet efter en renovering. 2. MY 1101 kan fejre 70 års jubilæum, plus mange andre ting, man kan fejre også. Men lige præcis de to ting, det skal fejres! Og nu skal jeg i gang med støvsugeren. Og det kan jeg gøre, mens jeg ser resten af videoen. Men jeg synes lige, vi skal prøve at finde her i videoen, om vi egentlig kan finde MY 1101. Og det befinder sig jo i Danmarks Jernbanemuseums varetægt. For den her MY'er, den er fra 1964. Og jeg synes i hvert fald, at MY'er, den har en fantastisk motorlyd. Jeg har ikke hørt den lang tid. Sidst jeg hørte den, det var Esbjerg. Men jeg savner sådan lidt at høre den op af enten Geisdalen eller bare en stejl bakke, god bakke. Der savner jeg godt nok at høre MY 1101. Men 1130 og 1126, og det handler om, at MU er klart også fint. Men 1101, den er sig selv. Så er vi ved at være klar til at køre med MU 1130 fra Odense til Gældsted. Jeg undskylder for gennem musik, rystelser, dårlig klip. Sorry. Men lad os nu prøve at nyde turen. For det var en dejlig tur med MU 1130. Selvom vognene har mange år på banen, så er det altså alligevel fantastisk, at man kan tænke tilbage på dengang. Nu til dag, så har de godt nok lidt fejl. Men der er stadigvæk lidt charme i det. Og charme i at købe gammeldags billet. Så er vi kommet til Gældsted. Emilien holder over på spor 2. Og lige om lidt, der kører den så i Mariby for Lommeby. Og mens den gør det, så kan vi kigge lidt på Gældsted station. Lige nu er jeg kommet ind, hvor man sådan set kunne se. Det skal lidt løbe, hvad der er, men så nu kan vi næsten se, hvordan det vil se ud. Jeg står her og ser Emilien køre afsted.
Så fik vi sendt den afsted, Majby, og så har vi indtil, ja, nu er klokken lidt i et, og så har vi cirka en time, tror jeg det er, for den kommer tilbage ved 14-tiden. Skal i hvert fald køre 14-25 herfra Gældsted. Og bygningen her, den er fra cirka 1908-1916. Og den arkitekt, der har tegnet den her, har også tegnet mange andre stationsbygninger. For eksempel København, som ligger, er det 190-200 km mod øst. Men selvfølgelig også Esbjerg og hvad var der mere, Helsingør. Den arkitekt har tegnet rigtig mange. Men lad os kigge rundt og se, hvor flot Gildsted er blevet i renovationen. Godt arbejde til dem, der har gjort det. Tusind tak skal I have. Nu skal vi rundt og kigge. Hvor mange mennesker der var forbi indtil videre? 686. Hold da kæft. Jeg undskylder lige med det samme mit sprog. Men det er bare faktisk fantastisk at se Gildsted nyrenoveret. Og nogle gamle minder. Og det historie er der også. Fra gamle historie. Det er fandt, men skal man også. Og bare kunne nyde udsigten ud. Og hvordan det var at leve dengang. Så Gældsted har mange år på banen. For eksempel den her lille showblitz ved døren ud til perron. Men lad os nu prøve at gå ovenpå og se, hvad der sker der. Ja, der var ikke helt meget plads, men jeg håber, det kunne lade sig gøre at få taget nogle gode billeder og videoer. Og igen, det så fantastisk ud. Udsigten op fra og ned til Brom, og udsigten over til en anden bygning ved siden af. Det er bare fantastisk. Og så går vi nedad igen. Der var lige sat en tv-skærm op over i godstørredepotet. Hvad det nu var dengang. Og dengang, der havde Gældsted tre spor. Det lå her. Men det var tider. Nu er der kun to. Og der kører ER eller IR4 tog forbi. Der kører IC4 tog. Der kører IC3 tog. Der kører godstog. Rettere sagt, der kører trafik forbi Gældsted hver eneste dag.
tur med MY 1135 fra Danmarks Serum Museum. Og jeg troede, den skulle bakke for at arrangere ind. Det gør den ikke. Måske kan jeg nutte det ikke. Men det skulle hurtigt væk, inden den her, den kom. Men jeg skal ikke med endnu. Jeg kan gå over på museet, hvis jeg har lyst. Det tror jeg faktisk, jeg lige har lyst til, for jeg skal måske lige have en lige se, om der er noget nyt over, siden vi var derovre. Nå. Men ja, det var det her, jeg havde for i dag. Tak fordi I så med. Jeg håber, at vi ses en anden god gang. Thank you.